Her til morgen skal det handle om det kolde gys for nogen og en vidunderlig start på dagen for andre, nemlig vinterbadning. Jeg har fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen i studiet til Jan Grevelund, der er formand for Vindeby Vinterbadeforening. De er sælglade. Godmorgen og velkommen til. Tak. Jeg skal ærlig kende, det er noget, der har stået på to-do-listen lang tid i programmet, at få en vinterbader ind. Og jeg er så glad for, at du har indvilget i at komme og fortælle mere om det. Du er ikke en af de rigtig garvede. Du har kun været i gang i 3 år. Men jeg blev sådan ret fascineret, da du fortalte mig om, hvordan du selv startede. For det var jo ikke med vinterbadning, men bare med badning, ikke? Jo. Det var en sommerbadning. Vandet var varmt. Vandet var dejligt. Og jeg fortsatte egentlig bare, og så når man når 1. december, så bliver man vinterbader. Ja. Fordi det er første vintermåned. Så du blev egentlig, du holdt bare ikke op med at sommerbade, og så lige pludselig var det vinter? Jeg holdt bare ikke op. Ja. Og så havde vi prøvet et par enkelte gange med sådan et arrangement. Der er et arrangement ude på til Christians Minde, som hedder Stor Vinterbadedag. Ja, det er. Og der kommer jo 400 mennesker ud og bliver rigtig kolde, og heldigvis er der en god buffet bagefter. Ja. Men nej, jeg holdt bare ikke op den sommer. Men hvorfor gør du det? Fordi altså, det er jo noget af en kold affære, og jeg tænker, det må også nogle gange kræve lidt sådan selvovertagelse at komme ned. Hvorfor er det er så fedt? Jamen, det er så fedt at starte dagen med et koldt gys. Man mærker egentlig sin krop omsluttet af kulde, som egentlig gør, at man bare sådan lukker til. Når man så mærker, at man ikke kan mærke sine fødder mere, så går man op, og så mærker man varmen strømme tilbage, når man får sit tøj på. Og får en helt vidunderlig fornemmelse i kroppen, sådan nærmest et adrenalinkick. Hvor lang tid, altså for eksempel, altså nu her for nogle måneder siden, da det var rigtig, rigtig koldt, altså hvor lang tid er man så i vandet? Altså ved 0 grader, der er man i maks 30 sekunder. Ja. Og i øjeblikket, hvor vandet er 8-9 grader, der kan vi godt ligge og pjask rundt sådan et minuts tid. Sådan indtil man mærker, at kroppen sådan begynder at sige, nu er det koldt, så går man op. Og det er jo noget med, har du fortalt mig, at en del af dem, der vinterbader, faktisk oplever, at de sjældnere bliver forkølet og har den slags lidelser, fordi de vinterbader. Men jeg tænker, det må, i hvert fald, man skal i gang i starten. Altså, hvordan sørger man for, altså det med, altså, hvordan sørger man for ikke at blive kold og ikke at blive snothamrende forkølet? Jo, men altså, når vi går ned til, nu bader vi ude på på badebroen nede i Vindeby. Og når vi går derud, så har vi vores termodragter på, og dem smider vi så, og så hopper vi i vandet, og så tørrer vi os, og så hopper vi i termodragten igen. Og jeg vil så sige, der er det da også, når man er i december måned, så har vi også vand derpå, når vi er færdige med at bade. Ja. Så det er det kolde gys, men det er meget kort, og så sørger man for ellers at holde sig varm både før og efter. Ja. Ligesom alt andet stort set, så har vinterbadningen her i det sydfynske også været påvirket af den pokkers pandemi. Men hør, hvordan man kan komme afsted omkring det lige om et øjeblik. Inden der er der lige god musik fra Rag & Bone Man. Godmorgen. Her til morgen, der har vi emnet vinterbadning. Jeg besøger i studiet fra Vindeby Vinterbadeforening. Det er De Sælglade, som det hedder. Det er Jan Grevelund, der er formand for foreningen. Og det er ikke sådan helt tilfældigt, at de har stiftet en forening i forbindelse med, at der var corona. For det blev sådan mere eller mindre et krav. I havde nogle udfordringer. I er normalt 15 mennesker, der morgenvinterbader. Og det blev jo med forsamlingsforbuddet lige pludselig noget af en udfordring. Og I fandt sådan forskellige løsninger, ikke med at dele det op i forskellige tider og... Vi gjorde det, at vi i stedet for at mødes alle sammen 6:45, så strakte vi det lidt ud, så de første de kommer 6:30, og de sidste de kommer cirka 7:00. Og det, der egentlig var vores udfordring, det var jo, at vi kunne godt risikere, at de første 4, de kom 6:30, og de næste 4 kom 7:20, og vi så kunne risikere at mødes og være mere end 5. Ja. Og da vi nu ikke lige har lyst til at betale 2.500 kroner for at komme i bad, så stiftede vi foreningen, fordi så kunne vi faktisk være flere udendørs. Ikke sådan, at vi mødes flere, fordi vi mødes faktisk de der cirka 5 af gangen i øjeblikket. Ja. Men udover selvfølgelig det rette at have formalia på plads, så er det jo også sådan, så der er et stort grad af social element over det her med vinterbadning, ikke? Jo, bestemt. Altså, udover at vi plejer vores krop sådan individuelt ved at bade, så hygger vi os jo også i foreningen, når et medlem har fødselsdag. Vi har sådan nogenlunde styr på, hvornår den enkelte nu fejrer år. Og der kommer man så anstigende med en lille kurv med lidt flydende og nogle glas. Og så er der nogen, der har flag med, og så synger vi fødselsdagssang, og så ønsker vi tillykke, og så bruger vi så lige 5 minutter ekstra.
Det lyder altså rigtig hyggeligt. Der er jo mange steder, hvor det sådan griber om sig, hvor man har fået installeret sauna og så videre, og det hurtigt kan blive sådan en større morgenaffære. Men jeg ved, I har prioriteret at sige, nej, det skal det være. Det skal være i vandet, det er koldt gys, og så videre i teksten. Ja, vi har talt om vi skulle leje en sauna, om vi skulle gøre et eller andet, men det er badningen, der driver os, og det er badningen, der driver os sammen. Det, vi godt kunne tænke os, det var måske lige lidt afskærmning for vinden om vinteren, for den kan godt være kold. Men ellers så har vi det egentlig fint med bare at kunne lægge vores tøj på bænken og så gå en tur i vandet. Nå Jan, jeg håber, du vil hjælpe mig, fordi jeg går jo altså også lidt og pønser på det der med vinterbadningen, så jeg tænker, du måske har et par gode råd og idéer til, hvordan ikke bare jeg, men alle, der lytter med her, kan komme i gang lige om et øjeblik. Først er der nemlig god musik fra St. John. Her til morgen handler det jo om vinterbadning, og jeg har fornøjelsen af at have besøg her i studiet af Jan Grevelund, formand for Vinterby Vinterbadeforening. De Sælglade. Hvordan er I kommet på det navn med De Sælglade? Jamen, der er jo ude i sundet er der jo en delfin, ja. Og der er faktisk også en sæl. Ja. Og det der med De Delleglade, det var måske ikke så smart at kalde os det, så vi kalder os De Sælglade i stedet for. Ej, det kan jeg godt se. Jeg tror, jeg tænker på mig selv. Jeg så mig selv i spejlet i morges, og tænker, det ville blive komisk. Nå, spøj til side. Du har lovet ligesom give et par pointers, hvordan kommer man i gang med at vinterbade. Og nu kan jeg lige så godt sige det, sådan som jeg er lidt kuldskær. Altså, det er ikke altid, jeg synes, det er varmt om sommeren. Så første råd, du kom med, det var, lad være med at starte med vinterbadning, når det er koldt. Start med at sommerbade normalt, og så bare ikke holde op med at bade. Bare fortsæt. Fortsæt efter sommeren. Som jeg siger, vinterbader bliver man først fra den 1. december. Og der er vandet jo blevet koldt. Jamen, så er man i gang. Ja. Og så er det der med at have noget varmt, altså for eksempel en termodragt og måske et par handsker også, så man sådan lige inden man går i, har det godt og varmt, hopper i det kolde gys og kommer op og kan blive varm igen. Smid tøjet i vandet. Tør dig, tag tøjet på igen, og så er det det. Og så er en af tricksene jo altså også, at man ikke sådan skal stikke en enkelt tå i. Altså det er 1, 2, 3 afsted. Det er bare afsted i vandet, og så husk en ting også. Aldrig bade alene. Altså sikkerhed er også for os vigtigt. Der er ingen nede hos os, der går i vandet alene. Sker det en enkelt gang, så får de faktisk skidt ud. Ja. Og så er det også vigtigt, at der er sådan rimelig dybt der, hvor man skal vinterbade, altså så man ikke skal trage mange meter for at komme ud. Altså. Det er en dybde, som gør, at man kan gå i vandet og blive omsluttet af vand rimelig hurtigt. Men ikke hovedet? Ikke hovedet, fordi afkølingen fra hovedet er jo der, hvor afkølingen er størst. Hoved, hænder og fødder. Derfor er der også nogen, der faktisk om vinteren har neopren handsker og neopren futter på, når de går i vandet. Ja. For at undgå for stor afkøling. Og så siger du, at når jeg kommer op af vandet, så er det bare på med termodragten og så hjem. Og så er en varm kop kaffe ekstra dejlig. Ja, det er fint. Men altså, der er så undtagelser. Fordi når der er nogen, der har fødselsdag nede hos os, ja. Så når vi har fået tøjet på, så får vi lige en lille en og ønsker hinanden tillykke. Men er der så aldrig nogen morgener, hvor du tænker, ej, det bliver ikke i dag, jeg vinterbader? Jo, 15 sekundmeter regnvejr eller snevejr, bølger på vandet, så kan vi godt springe over. Hvor mange gange i løbet af en sæson har du skrevet sådan en tekst til gruppen, hvor du har skrevet, det bliver ikke i dag? Jeg tror, det var 3 gange i år. Ja. Så det skal være råt, før det bliver dårligt. Og så er det her med, at nogen vil tænke, hvad nu hvis jeg har lidt skavanker og lidt lidelse? Jeg håber, det er okay. Jeg siger, at du er faktisk en hjertepatient, og du har fået lægens ord for, at det go ahead. Jeg har fået lægens ord for, at go ahead. Ja. Nu gør I det jo sådan der om morgenen fra klokken 6:30 af. Er det ideelle tidspunkt, eller hvorfor har I valgt det tidspunkt? Nej, det er det ideelle tidspunkt for os, fordi det er der, vi starter dagen med. Der er faktisk mange, der er nede i Vindby, også bader senere på dagen. Der er faktisk også nogen, der bader om aftenen. Ja. Så det er ikke forbeholdt morgenmennesker. Det er forbeholdt mennesker, som synes, det kunne være sjovt og kan føle en glæde ved at hoppe i den kolde bølge. Jan, jeg er simpelthen så glad for, at du sidder tid til at komme og fortælle her om det. Altså, jeg anede ikke, at man starter vinterbadning med at sommerbade og så bare ikke holde op med det. Jeg synes, det er et rigtig smart trick. Jeg tror, det virker. Ja, super. Tusind tak for det. Ja, velkommen. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.